Netop fordi at det kursus, vi har haft her på RUC, er baseret på Lego, så lagde vi også ud med den udfordring, at det kunne være interessant at se, hvor langt kan man egentlig komme, når man har det som forhindring. En af de væsentlige elementer som forhindring på banen, det er trappen. Der har vi at gøre med nogle 10 cm høje trin, som vi altså gerne skulle have muligheden for at vippe ud over uden problemer. Vi har faktisk været med i TV2 Lorry. Ja, hvorfor var vi det? Hvorfor var vi lige det? Hvorfor var vi lige det? Det var vi simpelthen, fordi vi havde en dårlig Lego-klods. I forvejen af den her konstruktion med de her swivelcasters, altså det er jo meningen, at de her swivelcasters skal være, de skal simpelthen følge med, når robotten gør noget, ikke? Så derfor skal det i virkeligheden være en meget løs konstruktion. Ja. Og det lykkedes os også i nogen grad. Faktisk lykkedes det os at lave den så løs, at den faldt af på trappen. Der var så stor jubel, da det viste sig, at robotten så kørte videre med kun det ene hjul foran, og rent faktisk fik yderligere 1 point. Og det gav os jo faktisk totalt set for 16 point. Det er jo ikke så tosset. Med Lego. Ja. Gav vide, om det ikke er nogle af de højeste point, der er blevet leveret med Lego. Det tror jeg. Og det var sjovt at finde ud af, at man kunne presse det der Lego til. Ja, helt sikkert. Måske så sjovt, så vil vi gøre det igen. Ja. Lad os nu se.